Effektiv konstruktionsteknologi om svineavl fra Euroslats. Søges der efter en mulighed for at reducere produktionsomkostningerne eller spare penge på anlægsomkostningerne ved svinefarm og forbedre ydeevnen? Løsningen, du søger efter, er træbeton og træspærreteknologi. Den afgørende forskel fra et almindeligt design er den selvbærende struktur. Trælags præfabrikerede plader fordeler belastningen jævnt og reducerer montageomkostningerne og montagetid. Da de hænger direkte på væggen, kræver træspærrene ingen ramme. Bygningen ventileres ved at fastholde det negative tryk indenfor. Frisk luft strømmer jævnt fra top til bund gennem Trolltechs diffuse luftplader, der er installeret på det nedre kortniveau af træbærbjælken. Det automatiske ventilationssystem kontrollerer ventiler og udslusningsventilatorer, der skaber cirkulation. Denne teknologi har været benyttet i Nordamerika og i Skandinavien, hvor klima- og temperaturforhold er som i Rusland, og byggestandarden opfylder de seneste krav til svineavlsindustrien. Findes der nogle referencer i Rusland? Ja, det gør der. Otradagen er en svinefarm lokaliseret i Lipetsk-regionen, 500 km syd for Moskva. Hvorfor er teknologien ikke udbredt i Rusland? Mentaliteten er svær at ændre. Som Albert Einstein engang sagde, det er sværere at knække en fordom end et atom. Økonomiske fordele. Vigtigste drivkræfter er omkostningseffektiv svinefarmsbyggeri. Minimale jordbelastninger kræver mindre udgravning, et tyndere fundament, mindre opvarmning af beton i koldt vejr, og dermed reduceres omkostningerne til jordarbejde. Med en jævnt fordelt belastning af vægpanelerne og træspærrene på det samlede areal, kan dybden på fundamentet reduceres til 90 cm. Panoplex varmeisolering modvirker, at fundamentet bliver deformt på grund af frost. Fladbundet fundament af betonvægpaneler tjener som vægge til gødningsrender og danner en temmelig stiv horisontal gulvramme, som udligner jordens deformationer jævnt. I modsætning til sneglebord og andre former for fundamenter, forhindrer fladbundet fundamenter betydelige tab af brugbare kvadratmeter i bygningen. Mindre materialeforbrug og bygningsspecifikke design kræver ikke bærende rammekonstruktion. Hurtigere opførelse reducerer de faste udgifter til konstruktion. Lavere driftomkostninger. Mikroklimasystemer. Betonvægpaneler og træspærreteknologi sørger for et lukket varmesystem og tvungen lufttilførsel. Mikroklimasystemet indeholder: det diffuse loft består af tre lag: Trolltech træbetonplader, dampspær og mineraluldisolering. Trolltech diffuse lofter er produceret i Danmark. Luften trækkes ind gennem loftet på grund af et lavere indendørs tryk. Ribrørene, der er installeret i loftet, fungerer som varmeveksling. Rørene varmer luften, der går igennem disse diffuse lofter. Ventilatorer driver luftcirkulationen i bygningen. Automatiserede loftspjæld og vinduer sikrer tilførsel af ekstra luft i varmt vejr. Trolltech-loftet er testet for partikelafgivelse samt gennemstrømning og bibeholder luftkvaliteten inde i bygningen fri for støj. Nøglefaktorer, der reducerer driftsudgifterne ved grisefarm. Bygningen har en jævn fordeling af varme og er uden kolde zoner. Der er ingen åbne samlinger og kuldebroer. Perfekt varmeisolering. Lavere strømforbrug på grund af 40% reduktion i varmetab og luftskifte. Beton er modstandsdygtigt over for særligt aggressive miljøer hos svinefarmene. En speciel brandbeskyttelse og antibakteriel behandling gør, at trækonstruktionerne er brandsikret i op til 90 minutter. En fordel ved trækonstruktioner er, at de forbliver robuste og stærke, indtil det kritiske termiske punkt er opnået. Brandtests viser, at en kulring dannet omkring træets kerne isolerer den indre del af trækonstruktionerne ved brand. De fastholder deres evne til at bære, og derfor sparer de vigtig tid. Træbygninger holder længere under brand og er ofte bedre til at modstå den. Tværtimod kollapser en konstruktion af stål og beton meget hurtigt, da stål og armeret beton har en betydelig ulempe, da de mister styrken ved høje temperaturer. Bemærk, at brandlovgivningen kræver, at der hver syvende år bliver tilført flammehæmmere til konstruktionen. Det er dyrt, og dyrene skal flyttes til et andet sted i den periode, hvor der bliver arbejdet. Problemet er løst ved at bruge træspær, fordi deres gennemsnitlige flammehæmmende periode er 20 år.
Danske svinefarme har fungeret med denne teknologi i mere end 40 år. Specifikke design er Euroslats konstruktion. Produktionsteknologi til betonvægpanel. Materialer. Armeringsstål leveres til vores fabrik, enten som wire i spoler eller stænger. Vi bruger high-tech professionel udstyr til at skære den ønskede længde. Afskårne stænger anbringes derefter i maskernes svejsningsform for at sikre ensartethed under elektrisk svejsning. Ekstruderet polystyren, en varmeisolering, er valgt for at passe til de lokale klimaforhold i overensstemmelse med byggestandarder. Vi bruger mindst cementklasse M500. Sand leveres fra en åben grav nær Lipetsk. Kornstørrelsen varierer fra 0,3 til 3,5 mm. Takket være kornenes form, er de optimale at anvende og sikre bedre betonpakning. Sand sigtes gennem vibratorer, der adskiller ler og andet indhold. Vi bruger kun 5-20 mm knust granit og andre tilsætningsstoffer, der er nødvendige for at fremstille beton med ønskede egenskaber. Et plastificeringsmiddel tilføres for at øge betonens densitet og forhindre indtrængning af gylle i konstruktionselementer under drift. En cementaccelerator og en frostvæske for at øge frostbestandighed af konstruktionerne i koldt vejr. Ingredienser tilsættes efter computerstyret vægt for at sikre højst mulig præcision. Fugt styres af sensorer. Opskriften på betonblandingen justeres kontinuerligt til den omgivende temperatur, fugtighed og de elementer, der fremstilles. Den færdigblandede beton læses i trakten over produktionslinjen. Produkter af armeret beton komprimeres ved hjælp af vibrationer for at maksimere deres styrke. Processen udføres på Humarbo automatiserede produktionslinjer i Holland. Specifikationer for betonvægselementer. Elementerne er 200 mm i bredden. Det udvendige betonlag er 50 mm tykt. Isoleringslaget er 70 mm tykt. Den sammensætning tilpasses lokale vejrforhold i overensstemmelse med bygningsstandarder, mens tykkelsen forbliver den samme. Det indvendige betonlag er 70 mm tykt. Elementet er armeret i top og bund. Isoleringsindsatsen er 30 mm tyk. Yderligere armeringsnet er placeret ved elementets øvre kant. Et loftøje er indbygget i fastgørelsespladen. Elementer har spor til forankring. Vi producerer henholdsvis standardprodukter på 2,6 mm højt og 1,2 i bredden, samt kundetilpassede elementer med døre- og vinduesåbninger, såvel som hjørnepaneler, der kan tilpasses kundernes specifikke konstruktionskrav. Tekniske data for Wind Region 2 og Snow Region 3. Temperaturinterval fra minus 60 til plus 75 grader. Isoleringsvarmeledningsevne 0,036 watt per meter kelvin. Vindbelastning 3,7 kilopascal. Virksomhedens produktionskapacitet er 250 kvadratmeter elementer per dag, hvilket betyder, at det kun tager 4 dage at producere elementer til en 4.000 kvadratmeter byggeplads. Træsbærfag produktionsteknologi. Første fase. Træsbærene er designet i MyTech, USA, som er et førende softwareprogram til det russiske marked. Det har en lang række funktioner, inklusive en automatisk procesovervågning, og det opfylder kravene på det russiske marked. MyTech Designer er en 3D-model af taget og kontrollerer hver af træsbærernes placering, geometri og led. Softwaren beregner automatisk for hver bjælke og sammenføjning, tværsnit på træet og området med fortandede fastgørelsesplader. Materialer. Kvalitetsnåletræ fra Vologda og Arkhangelsk-regionerne. Træet behandles med en speciel blanding, der yder bio, brand og fugtmodstand. MyTech ståltandplader, der er certificeret til det europæiske og russiske marked, sikrer en strukturel stivhed. De har den højeste brandsikkerhedsklassificering. Study of Steel Connection Plates Fire Resistance. National Institute of Standards and Technology, NIST, USA. Når nåletræstømmeret er valgt, bliver spærrene fremstillet på MyTech højpræcisions produktionslinjer, som omfatter savværk, træbehandlingsenheder, samlelinjer, håndteringssystem. Træspær produceret af Euroslats har en rækkevidde på op til 30 meter uden mellemliggende understøtninger
og op til 60 meter medbærende konstruktioner. Nøgleelementer for spærrene er flange i bunden, flange i toppen, diagonale bånd, et overlap og samleplader. Den høje kvalitet og præcise geometri i spærrene opnås gennem fabrikssamling med samleplader. Bæreevnen for træspærre er identisk med stål- eller betontagkonstruktioner, men materialevolumen 30% mindre. I modsætning til stål er træ et ikke-korroderende og et unikt selvdesinficerende materiale. Når det bliver behandlet med et specielt middel, bliver træ et lavbrandbart materiale, der hører til under brandsikker effektivitet gruppe 1 efter Fire Protection regulativ nummer 251-98. Fabrikkens kapacitet er 1000 løbende meter om dagen. Det betyder, at det kun vil tage 5 arbejdsdage at producere træspær til en 4000 kvadratmeter svinefarm. Design og tekniske dokumenter. Alle produkter er certificeret i henhold til russiske og europæiske standarder. Processer udføres i nøje overensstemmelse med de tekniske specifikationer. Kunderne forsynes med installationsvejledninger. Specialløsninger er udviklet i samarbejde med Arkstroy Project Design Studio. Andre ingeniørvirksomheder kan blive tilsluttet projektet på kundens anmodning. Lipets kompleks byg, repræsenteret af CEO Alexey Greshnikov, er Euroslats strategiske partner ved bygning. Svinefarme konstrueret med Euroslats teknologi har fået alle de krævede i driftsættelses- og brandsikkerhedstilladelser. Installationsdetaljer i betonvægelementer og træspær. Betonvægelementer. Rækken af betonvægelementer giver mulighed for nem, Lego-lignende konstruktion af bygninger hele året. Sporet til forankring i det nederste element sikrer en præcis installation. Elementer samles med fær og not og fixeres med ståltap og en indsatsplade. Den øverste række af elementer er fastgjort med 2 armeringsjern og et betonlag. Vindmodstanden er forbedret af væggenes understøbning. Elementer løftes let med 2 løftesøjler i den øverste kant. Elementerne leveres med en lastbil eller godstog. Med en standardvæg på 954 kg per element vil det kræve 13 lastbiler at levere elementer til en 4000 kvadrat svinefarm. Træspærfag. Specialløsninger til installationsprocessen sikrer pålidelighed, strukturel styrke og hurtig installation og minimerer desuden behov for udstyr og personale. Spærfag samles med Mitek korrosionsbestanding stålplader enten på fabrikken eller på byggepladsen. Vindafstivninger forbinder de tilstødende spær. Diagonal- og krydsafstivninger fordeler belastningen mellem spærrene. En dobbeltsplejset plade mellem 2 halve spær forbedrer pålideligheden af samlingen. Spærfag er forbundne i samlingspunkter ved dragere, der øger deres tværgående stabilitet. Tandplader hjælper med at samle spærrene korrekt på byggepladsen. Spærfag monteres let på de bærende dele af konkrete vægelementer med 2 galvaniserede stålvinkler. Det diffuse Trolltech loft monteret nederst i spærfaget giver mulighed for hurtig og nem montering af lygter, vandforsyning, køle- og varmeanlæg. Standarden med 25 meter spær med spændvidde vejer 400 kilo. Installation involverer en kran med en arm på 21 meter. Virksomhedsprofil. Euroslats blev etableret i 2015 og er en europæisk-russisk virksomhed, der arbejder i Lipetsk-regionen 500 km syd for Moskva. Virksomheden har base i Gryatsi, 35 km fra Lipetsk. Virksomhedens totale areal er 45.000 kvadratmeter, hvor 10.000 kvadratmeter er produktionen, og 35.000 kvadratmeter er lager, hvor der kan opbevares ca. 100.000 kvadratmeter færdigproducerede varer. 8 ud af 10 russiske svineavlere samarbejder med Euroslats enten direkte eller gennem deres entreprenører, inklusiv Miratalk, Cherkisova, Agro Balagari, Rosagro, Kopetania, Comos Group, Don Agricultural Company, Agro Echo, Kursk Agricultural Company, Polkovsky Agro Holding, Vamasana Product, Talina, Meat Corporation, Prom Agro, RATP, CP Foods og mange andre virksomheder. Hvorfor vælge Euroslats teknologi?
Arbejdet på byggepladsen reduceres med op til 30%. De totale omkostninger falder med gennemsnit 10 eller 15% i forhold til stål- og betonkonstruktioner. Op til 30% reduktion i konstruktionstiden. Op til 40% reduktion i strøm, der bruges til varme- og ventilationssystemet. Installeret ventilationskapacitet falder med 25%. Grisefarmens levetid udvides til over 30 år. Lego-lignende struktur, der spænder op til 30 meter uden mellemliggende understøtninger. Vores produkter kræver ingen efterbehandling på stedet og sikrer nøjagtig og hurtig installation. Færdige produkter afprøves regelmæssigt i fabrikkens laboratorium og leveres med garanti. Efter fundamentets arbejde er færdiggjort, tager de 10 mand mindre end 14 dage at bygge 4.000 kvadratmeter bygning. I 2015 leverede Euroslats træspær til Charkisivo-byggepladsen i Semiloki-Voronezh-regionen. En produktionsfarm med kapacitet på 40.000 hoveder om året. Et drevet af producenten har vist høj kvalitet af betonvægpaneler og træspær. Otradagen og Euroslats ligger begge i Lipetsk-regionen, hvor svinefarme har ideelle betingelser. Vi har nået følgende ydeevneindikatorer. 35 fravænnede smågrise per so årligt. Samlet foderudnyttelse på 2,6. Dagligt øges slagtesvinets vægt med over 1 kilo. Ivrig efter at opnå samme præstation og reducere konstruktionsomkostningerne med 15%, strømforbruget med 40% og konstruktionstiden med 30%. Velkommen til Lipetsk, Euroslats teknologi.